Godt. Er du klar? Ja. Så starter vi. Det var da utroligt. Du skal ikke sidde der. Jeg vil bare rigtig Martin, vi skal til i gang. De sidder væk. Gå nu væk. Martin, gå nu væk. Kom så ned. Gudernes konge Zeus så, hvor smuk hun blev, da hun voksede op. Så han omdannede sig til en guldregn, som sivede ind mellem revner og sprækker, indtil han stod som en smuk ung mand foran Danae. Det gentog sig gennem et længere stykke tid, og først da han forsvandt som et lyn på himlen, og aldrig mere kom tilbage, blev hun klar over, at det var gudernes konge, hun var blevet forelsket i, og nu var med barn. Hun fødte en søn. Hun spiste sådan lidt krone. Kling, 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 kling. Ja. Ja. Og så har hun nogle kæmpe vinger af guldvinger, så hun kan flyve. Ja. Og så her, hvor vi har hjørnetænder, der har hun nogle lange, spidse hugtænder, som går næsten helt ned til hagen. Lange. Ja. Men det værste er, at i stedet for hår, så har hun levende giftslanger. Prøv lige at tænke på, hvis man ikke har noget hår, hvis man bare havde levende slanger, som kravlede rundt mellem hinanden, og sådan bare de giftslanger, som bare Snor sig ud, ikke? som var frej. Nu er jeg, vi kan lave sådan en stiksteg til. Ja, Den der. Ja, og det er også en. Kunne du lave noget? Nej. Den der med fødderne. Martin, rolig, Martin. Martin, rolig. Det vil komme dig til stor nytte i din kamp mod den grumme Medusa. Og her. Fling, fling, flop, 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 fling, fling. Her er guden Hermes sværd. For kun et gudes sværd kan hugge hovedet af Medusa. Således er du godt bevæbnet, men det er ikke nok, når mennesket skal kæmpe mod uhyre. Per Zeus stod nu alene tilbage. Guden Hermes havde båret ham på sin ryg hen til det sted, hvor græerne bor. Græerne var nogle hæslige gamle kællinger. De vidste ting, som ingen andre vidste, og nogle gange så kunne de spå om fremtiden. Så er det godt. Græerne var 3 søstre. Ja. 1, 2. De var 3, men de havde kun 1 tand.
Kom, de bruger. Nej, du må bestemme. Jeg er den yngste. Ja, men du kan da ikke både have Jeg bestemmer, jeg er den ældste. Jeg er den yngste. Ja, derfor skal du også vente. Så giv mig da Nej, røget. jeg vil ikke. Så tag den. Jeg vil ikke. Ved du hvad, prøv at hente. Du kan ikke prøve. Jo, jeg bare fordi du jeg er den ældste, så jeg er op på den nu. Jeg er den ældste. Ja, derfor skal du også vente. Jeg kan det nu. Nej. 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 Har du op med din pjat? Nej, lad det være. Jeg skal nok bestemme. Altså, jeg er den yngste. Ja, derfor skal du også vente. Nej, Hey. Jeg kan hjælpe jer med det der. Hvem det var det, de sagde, jeg skulle? De sagde, jeg skulle klappe den lyshårede. Du er der. Så skulle jeg æge den brunøjede på kinden. Kysse den blåøjede på hånden. Og når jeg havde klappet den lyshårede, ædet den brunøjede og kysset den blåøjede på hånden, så ville I give mig alle de kostelige skatte. Der er ikke noget at bange om. Kom nu. Nej. 3, Rolig. 2, 1, nu. Jeg kan godt se. Jeg kan godt se. Kunne du godt se mig, da jeg havde den på? Ja. Kunne I andre også det? Ja, det kan jeg også. Nå, men det er selvfølgelig, fordi det er nymfer, det er jer, der har lavet den, så er det klart, I kan se det. Okay, hvem har sækken? Mig. Okay, hvis du bare giver mig den her. Jeg har den også. Det er bare... Jeg har den også. Ja, tak. Og bare en. Og hvis der er nogen, der har nogle andre ting, som de lige vil af med, så... Ja, bare kast op i sengen her. Sådan, ja. Der. Sådan. Er der nogen, der har nogle andre ting? Jeg har. Ja. Godt. Men sådan en sæk her, den er faktisk også fuldstændig magisk, ikke også? Uanset hvor meget jeg putter i den, så kan der ind i sækken, og ud igen. Wow! Du kan også putte ham med ind i sækken, tror jeg. Klar i sækken der. Martin, så kan jeg lige putte dem over i skraldespanden. Martin. Sæt dem over under bordet. Martin, lad mig nu komme ud. Eller, kender ikke Martin på toiletterne, der har man sådan nogle vift. Martin, lad mig nu komme ud. Hvad siger du? Lad mig nu komme ud, Martin. Godt, så er klar. Der så han en Medusas døde krop forvandlede sig til en prægtig hest med vinger. Den hed Pegasus. Perseus fløj på ryggen af Pegasus op mod stjernerne. Og Havbudet Poseidon så vred, at han sendte et havuhyre for at udslette vores by. Hvis ikke min far offrede mig til havuhyre. Du må hellere gå nu, for nu kommer havuhyret. Okay, der er altså rimelig mange hoveder på det havuhyre der. Jeg skynder lidt. Okay, så jeg hugger alle hovederne af med Hermes sværd der. Der er også nogen, der løber rundt der. Så Det nytter ikke noget. Der vokser et nyt hoved ud for hver eneste, der hugger af. De hjælper overhovedet ikke, de vokser bare ud igen. Det var det, jeg lige sagde. Dam, dam, da, dam, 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 da, dam. Og så steg de ombord på et skib for at hente Perseus mor og vise den onde kejser Medusas hoved. Da de steg i land, så de Perseus mor. Hvad skal man gøre, hvis der er en, der har blevet forvandlet til stilen? Så skal man bare kaste den igen til agurke. Kaste med dukken, Ja. så vågner han. Ja. Så kaster den på ham.
Hvad er det? Nå, ikke noget. Så er færdig. Nå. Tusind tak for hjælpen. Så går bogen sig i